Hej, hej. Er du klar? Lille smule presset. Nu bliver jeg nødt til at se i øjnene. Altså, hvad fanden er jeg har gang i? De ved. Nej, skal jeg ikke lige opsummere? Jeg skal nemlig ind her på lungemedicinsk afdeling på Odense Universitetshospital og har tjekket mine lunger og finde ud af, hvad det er for noget dumt noget, jeg har gang i med at ryge. Ej, jeg er helt shaky. Jeg tror, vi skal den her vej. Hej Christian. Hvor skal vi hen? Fedt. Det er her, der sker. Det er det. Du starter med at få lavet lungefunktionsundersøgelsen her på Rune. Så når det er overstået, så kommer du ned til mig i rummet ned, så snakker vi ind igen. Okay. Spændende. Mm-hmm. Der er lige et par ting, så jeg skal lige høre. Hvor længe har du røget? Jeg tror, jeg har røget omkring 10 år. Og hvor meget ryger du? 5-10 cigaretter om dagen, men det er meget forskelligt. Lad os få lavet startet på pusteprøven her. Yes. Jeg kan mærke, at jeg får sådan en lille smule hjertepang. Yes. Kan du tage klemme på næsen, ja? Nej, jeg får fjollet. Ja. Og så sidder og trækker vejret stille og roligt et par gange. Og så, når du er klar, så suger du ind alt, hvad du kan. Bliv ved. Fortsæt, indtil du overhovedet ikke kan mere. Jeg er ikke mere. Nej, det er fint. Det var egentlig det, ja. Perfekt. Jeg er meget spændt på at høre, sådan, hvad Christian siger til det. Men jeg skal også se, hvordan rygerlunger ser ud i forhold til raske lunger. Og det er jeg fandme spændt på, fordi jeg har altid vidst, det er dumt, men jeg har bare lavet være med at tænke på det, fordi det er jo rart. Så tag endelig plads. Okay, så hvad, skal vi kigge hvad kan du vise mig? Vi kan prøve at kigge på dem her, og så kan jeg prøve at vise dig nogle scanningsbilleder bagefter. De her plastikmodeller, så er der nogle af de her luftsække, der er gået i stykker, som det er. Så i stedet for at være sådan nogle små, fine nogle her, så skal du forestille dig, så kommer der sådan nogle huller i lungen i stedet for. Det er fandme skræmmende. Og det har noget, der du måske vil synes er mere skræmmende, så, hvis du har mod på det. Ja. Det ved jeg ikke, om du har. Kom med det. Ja, nu skal du se. Det er for sådan en patient med lungekræft i stedet for. For en ting er sådan en slitage, der ødelægger lungen, men man øger også risikoen for at få kræftsygdom. Og det er jo også noget, man ser, at man kan få i en ung alder. Ja. Så. Altså, hvordan er det mine lunger ser ud? Ja, lad os prøve at se her. Hvis man ordentligt skal kigge på tallene, så er det, fordi du ligger inden for normalområdet, som okay. Du puster. Så man kan sige, at den her del af din lungefunktion, den er normal, som det er. Ja, altså sådan, jeg har virkelig været spændt på, altså sådan, hvor meget jeg har fucket med mine lunger af at ryge 10 år. Hvor går grænsen? Altså, hvornår har man fucket sine lunger? Altså sådan, op, så de ikke kan hele sig selv. Det er jo svært at sige, at han er så sådan en specifik grænse. Altså, en af grundene til, at man som ryger ikke nødvendigvis mærker så meget til det, er, at selvom man slider på dem med at ryge, så kan man gå mange år uden at lægge noget mærke til det. Men når man så først begynder at mærke noget, så, virkelig, så har man slidt lungerne rigtig meget i stykker. Så derfor så er vi også interesseret i at få fat i sådan som dig. Er det skræmmende, eller? Ja, jeg er da mega lettet over, at mine tal ligger der, hvor de gør. Men når jeg så kigger på en 40-årig, der nærmest ikke kan trække vejret, altså, så synes jeg, det er mega skræmmende. Okay. Så tager på, at jeg ikke ser dig igen. Fedt. Tak. Heldigvis var mine lunger ikke helt fucked. Og det værste er, jeg har jo så meget lyst til at tænde en cigaret lige nu. Jeg skal bare have fjernet den der træng. Så det er jeg spændt på, om Per kan hypnotisere væk i morgen. Tænd det vejretræng igen og hold vejret. Hold vejret. Luk øjnene. Du er nu fuldstændig fri. Din rygetræng er fuldstændig fri.